Jeg vil sige noget til dig, og nu skal du ikke blive mærkelig eller noget. Det er lidt hurtigt måske. Men i stedet for at spise dessert, så tænker jeg, vi bliver gift i aften. Frelserkirken er åben, det er lige rundt om hjørnet. Der er fuld af, ja, der er selvfølgelig, der er nok nogle hjemløse, men de er gode som vidner. Og så er der en præst, som mest serverer suppe, men som også kan gifte folk. Hvad siger du? Nej. Prøv at høre her. Det er en god idé, fordi man ved aldrig, hvad der kan ske. Nej, det tror jeg altså ikke. Jeg sidder lige og spiser, ja. Har du noget kraftedme? Så I er et seriøst par, eller hvad? Bor I sammen? Går han ned med skrald og sådan noget? Gør han det? Nogle gange? Det er måske også for meget at spørge om, eller hvad?